Velkommen til Billard i verdensklasse. Vi skal i dag se en kamp fra de individuelle Danmarksmesterskaber i trebandekarambole. Og vi er nået frem til en semifinale. Og vi ser her de to spillere, og de er faktisk fra den samme klub. Og det er fra venstre Lars Dunk fra Billardklubben Grøndal med gennemsnit på 1,176. Og til højre Jakob Hak Sørensen fra Billardklubben Grøndal også. Og med et gennemsnit fra de indledende kampe på 0,907. Men vi må faktisk sige, på trods af de her tal, at Jakob Hak Sørensen er svag favorit mindst. Men det bliver så Lars Dunk, som vandt retten til at lægge ud. Og vi spiller trebande karambole. Lars har hvid stødbald, og han skal ramme de to andre baller, og der skal være mindst tre bander, inden han rammer den sidste bald. Udlægget er en bal, som han bør kunne lave. Men det gør han ikke. Faktisk noget overraskende. Men det kan måske være... Vi kan se, at den smyger sig ganske tæt forbi. Og dommerne hen og kigger, om der kunne komme et heldigt point. Som sagt, Jakob Hak Sørensen er nok svag favorit. Har tidligere lagt højt på verdensranglisten. Og træner måske lidt mindre i dag. Så Lars er ikke uden chancer. Spiller her rundt fra kort bande. Og skal så bakke op til rød bal, men det ser lidt blodfattigt ud. Skulle måske være gået direkte på rød bal. Og her er så et typisk eksempel på spillet i den her, på det her niveau, elite-niveauet, at der bliver spillet defensivt. Det vil sige, at det er en vanskelig stilling til Lars. Forsøger at spille på tværs fra rød bal. Det gjorde han ikke. Han spiller rundt fra gul bal. Og det bliver en lille smule for kort. Vi kan lige se stødet her i en noget bedre vinkel. Og her vil Jakob forsøge noget spændende. Han spiller en forbande. Man må gerne bruge den samme bande flere gange. Han spiller lang bande, hvid bal og tilbage i lang bande, kort bande og rød bal. Og det var fuldstændig perfekt udført. Og igen får vi den lige her. Meget, meget smukt spillet her. Rød bal lå langt ude på bordet, og det var fuldstændig præcist. Fremragende point her af Jakob. Ballerne ligger skidt. Forsøger at spille en kvart på langsabordet fra kort bande. Meget svært at finde den tredje bande hernede. Men det gør han heller ikke. Det vil sige, at nu rammer han de to baller, men de to øvrige baller, men der er ikke tre bander imellem, så det giver ikke point. Der var kun to bander. Lars' problem her er, at gul bal ligger i banden. Vi spiller det, der hedder en kvart, går rundt i tre bander, efter at have ramt den første bal. Og det gør han ganske glimrende, og kommer dermed også på tavlen.
Og vi skal lige sige, at vi spiller bedst af 5 sæt, og hver sæt går til 15 point. Vi forsøger at snitte rød bal meget fint og gå rundt i tre bander. Meget præcist. Et trækstød rundt fra kort bande, og det går fint. Trebande Kambole er uhyre vanskeligt rent teknisk. Og det så vi eksempel på her, hvordan han fint trækker rundt og med tilstrækkelig præcision til at score. Kvart fra gul. Han tager en tur ekstra under bordet. Og helt præcist. Grunden til, at han ligesom tog den ekstra tur, var, at hvis han skulle have spillet kvarten, så skulle han have snittet meget, meget fint, og så var der risiko for, større risiko for ikke at score, end ved at give sig selv lov til at gå tykkere på og køre rundt. Her har vi et eksempel, hvor Lars han skal række langt ind over bordet for at nå. Vi trækker rundt i en kvart. Fra rødbald. Men den smyger lige indenom. Lars var ikke holdt nok på ballen. Nu skulle have været lidt kortere. Harry Jakobs har spillet noget meget vanskeligt. Spiller på tværs. To gange lang bande, kort bande. Og grund til at se, at det er svært, der er ikke ret meget plads nede ved rød bal. Triller stille og roligt. Og dommeren er hen og kigge. Meget, meget fornemt point. Stor, stor klasse her af Jakob Haxhansen. Snitter rød bal ind i hjørnet, og så falder han af fra den lange bande. Og så uhyre præcist. Jakob har en meget, meget flot teknik. Det kan man se her på tempoet. Det er fuldstændig afmålt, og ideen er, at ja, det er flot, flot. Og ideen er, at det er tæt på den bal, han ramte sidst, altså her den hvide bal. For at have noget bedre muligheder for at fortsætte spillet. Det der hedder seriespil. Og det var lige ved at blive for kort, men
Jakob fik fat i den røde bal. Og han har lagt sig lidt inde bag ved rød, men kan faktisk godt spille en kvart her. Og den skal komme helt inden for hjørnet. Glimrende. Og igen meget behersket spillet. Og vi kunne lige se, at dommeren var hen og se efter, om der måske var et fint snit. Og for at kunne se det, skal man stå i den helt korrekte vinkel. Dommeren er i øvrigt Sten Petersen. Også fint point, men faktisk måske næsten for blødt her. Skruer vældig, vældig fint. Men spørgsmålet er, om han ikke kommer til at ligge for tæt på rød bal. Han ligesom lukker sig inde. Vi kan se, at han er nødt til at strække sig meget langt. Og snitte rød bal meget fint her. Ja, det blev lidt for fint. Han fik slet ikke fat i det sænke, som han skulle. Lars vil her forsøge at spille en kvart. Han strækker sin bal meget, meget langt fra rød bal. Og får fint lavet point, meget fint point. Vi ser, hvordan han stod lidt under midten for at trække ballen rigtig lang og lige ved at blive for kort, men det gik. Lars vil her spille rundt på bordet fra rød bal. Skal over have fat i en lang bande. Og problemet er her at få den lang nok. Og det lykkes lige nøjagtigt ikke. Han skulle faktisk have været helt nede i hjørnet for og få det til at lykkes. En tilsvarende bal faktisk. Forstået på den måde, at jeg kan køre hele vejen rundt om bordet. Men den er en noget bedre position her. Men hans problem er her, at han ikke kunne undgå det. Han kolliderer med hans dødbal, kolliderer med den hvide bal. Det hedder, kalder man kontra. Han kan ikke komme af med den hvide bal. Så den er i vejen, når gul bal kommer tilbage. Kontra er et kæmpestort problem i trebanen karambol. Og normalt er spillerne meget dygtige til at undgå det, men det kan ikke lade sig gøre at undgå det altid. Forsøger at spille på tværs. Men kommer lidt for langt ned af. Jeg rammer lidt for tykt.
hvis jeg rammer den korte bande for tidligt. Men Rødball lå også helt forfærdeligt til det her design. Nu skal Jakob forsøge noget svært. Meget præcist og flat. Og det lykkes. Og vi kunne igen se dommeren hen og kigge hen over ballen for at se, om der er point. Her kan vi meget bedre se det. For fat i kort bande har to bander. Ind i tredje bande. Og dommeren er helt tæt på for at holde øje med, at der var point, og det var der. Meget nydeligt spillet af Jakob. Og igen har han ligesom fået lukket sig inde. Når han snitter hvid bald, så er den uundværligt gå hen på rød bald. Han får ikke effekt nok i sin stødbald. Eller også rammer måske hvid bald for tykt. Men det var også svært, at han lå så tæt. Lars skal her forsøge at snitte meget tyndt indenom uleball. Glemme under spillet. Meget fint point. Her kan vi se, hvor tyndt snittet var. Uleball flyttede sig ikke ret meget. Og det er rigtig flot spillet af Lars her. Det var ganske vist en god kvart, hvor han skulle trække, men der er ikke ret meget plads oppe ved gulbald. Og han finder lige nøjagtigt banden inde. Den tredje bande. Meget præcist. Lars skal ramme uhyre fint og tyndt for at få ballen lang nok. Og det gør han jo helt perfekt. Og lægger sig selv rigtig godt op her. Glimrende spillet.
også fint her. Første sæt begynder så småt at nærme sig afslutningen. Og man kan groft sagt sige, meget fint point her. Og man kan groft sagt sige omkring en 10 point. Så begynder spillerne at være og kunne lukke sættet i en enkelt indgang. Det kan de også på, skal vi sige, for større afstand, men det er mere sjældent. Tæt på. Den bliver en lille smule for lang. Eller rettere sagt måske endda for kort. Kommer for tidligt ind i den lange bande. Vanskeligt oplæg her til Jakob. Han skal passe på, at den hvide bal ikke går ned i rød bal. Meget stærkt spillet af Jakob her. Var tæt på at få kontra os. Uhyre tæt på den hvide bal. Her ser vi så et eksempel på, at Jakob skifter hånd. Spiller normalt med højre hånd, men for at nå ballen her, spiller han med venstre. Og det var utroligt tæt på, men den blev lidt for kort. En rigtig, rigtig fin kvart fra Lars her. Der er stor afstand ned til gul bal. Og det er meget præcist ramt. Rigtig, rigtig fin point. Lars forsøger nok at spille på tværs. Gul bal, to gange lang bande, og så vende rundt nede i hjørnet bag rød. Og det så faktisk rigtig, rigtig pænt ud, indtil gul bal kom ned og ødelagde festen. Meget svært teknisk stød, han forsøger her, Lars. Og der havde helt klart været point, hvis der, kan man sige, havde været mere styr på den gule bal, men det var svært at forudse. Et utroligt flot forsøg her. Og der manglede lidt kræfter her. Se hvor smart. Og så ned og finde hjørnet her. Og der er ingen tvivl om, og nu dommeren står næsten i vejen, men der er ingen tvivl om, at
Jakob nok havde tænkt at gå direkte på rød, og havde, man skulle næsten sige, glemt, at der var en bagdør. Og hvis det blev lidt for kort, så var havde den chancen også bagfra. Det kunne man se på tempoet, at der manglede lige det sidste. En forbande tager ballerne først. Rigtig, rigtig flot. Fornem point. Høj, høj klasse. Rigtig, rigtig godt spillet af Lars. Og som sagt, vi nu nærmer vi os afslutningen af sættet så småt. Lars mangler 4 point. Jakob mangler 7 point. Lars spiller forbande. Og så vil han duble banden bag gul bal. Det gør han ikke. Han spiller 3 bander først. Og er faktisk lige ved at få et heldigt point. Nu prøver jeg at lade mærke til det her. Han får ikke fat. Han spiller 3 bander. Han får ikke fat i den sidste lange bande. Der er faktisk kun 2 bander her. Han får lidt effekt i sin stødband. Smart design. Og et forfærdeligt oplæg her til Lars. Jeg forsøgte at spille meget flat. Man kommer for tyndt på. Også et uhyre vanskeligt design. Forbande for Jakob. Han spiller den lange bande først. Man kommer for tykt på, så rød bald kommer i vejen og giver kontra. Lars vil køre rundt på bordet, på hele bordet. Og det er tæt på. For ligesom, han skal strække ballen meget langt, men den bliver ligesom strukket for langt. Men vi kan se, hvor tæt det er. Jakob vil også forsøge at spille rundt på bordet.
Men det var ligesom om, at der ikke var kræfter nok i gul bal her. Ser også måske en lille smule stor ud. Ja, det blev en lille smule for kort. Kommer simpelthen for tykt på rød bal, men det var han jo også måske tvunget til for at undgå, at rød bal gik op og gav kontra på den gule bal. Meget fint snit, men den fik ikke nok. Vi kan lige prøve at se det igen her. Det var også en forfærdelig grim vinkel. Rammer papir tyndt, og der er lige nøjagtigt ikke effekt nok i ballen til at nå over. Rigtig fint. Det er sådan en flad kvart her. Det er en svær ting. Det ser rimelig nemt ud, men det er det ikke. Det skal rammes rigtig, rigtig godt. Det stiller store krav til, kan man sige, stødkarakteren. Eller sagt på en anden måde, man skal have et rigtig, rigtig godt stød for at kunne lave de ting her. Meget fin bal her. Bør han kunne score på. Og det gør han også. Og Lars mangler nu kun 2 point i at tage første sæt. Og en kvart her med en masse effekt. Glimrende spillet. Arno, sæt ball. Og det er faktisk en lille overraskelse, at Lars kan gøre det, fordi normalt er Jakob stærkere end Lars. Men vi spiller sætspil her, og det med den relativt korte distance i hvert sæt, så kan det er ligesom, man kan sige, det er mere åbent. Men Lars, han får ikke scoret her. Faktisk en rigtig god mulighed, han har her. Han kommer for tyndt på. Og ballen ryger indenom.
Jakob vil forsøge at spille på tværs her, tror jeg. To gange lang bande. Det gør han også. Og kort bande. Utrolig flot point. Stor, stor klasse af Jakob her. Han kunne kontrollere det. Og så beherskede han gjorde det. Også her. Kolossalt flot af Jakob. I ender for det til at passe. Det er fantastisk teknik. Spiller to gange lang bande og vender ud fra kort bande. Det er ren verdensklasse. Det er jo meget, meget svært at finde den hvide ball her. Spiller en masse højere effekt, og så virker effekten hernede. Og lige midt i maven på hvide ball. Det er forrygende godt spillet. Og skal trække. Vi kan se, at Jakob støder under midten af gul ball. Og igen, lige midt på. Det er en god stime, han er inde i, Jakob, men han har også hårdt brug for det. Lars mangler kun et enkelt point. Jakob kigger her på en forbande. Ved duble bag ved hvide ball. Og det gør han. Det skal vi lige prøve at se igen. Se hvor fint. Han får fat her. Utrolig flot point. Og bagud 14, eller 8-14. Har Jakob nu næsten lukket hullet. Han er nødt til at støde meget voldsomt her. Og han får scoret, og nu har vi en stilling, der siger 14-14. Begge spillere mangler et point. Svært oplæg til Jakob her. Og det var også svært at undgå den kontra, han får her. Skulle have været en lille smule tyndere på. Men han skulle også tage højde, højde for, hvor den hvide ball ville gå hen. Og det er jo højt dramatisk her. Hver eneste spiller forsøger bare på at få lavet det sidste point. Men der bliver også spillet taktisk her, fordi det er vigtigt, at modstanderne ikke får foræret sættet. Dog ikke her, hvor Lars simpelthen kommer for tyndt på og får forkert bande.
får ikke holdt nok i ballen. Og der er faktisk en mulighed her, men det ligger ikke rigtig godt. Forsøger at trille ned, og den går lige nøjagtigt bagom. Og så kommer det værste. Og det var også svært, han var helt inde i hjørnet. Går lige bagom, og nu kommer det værste. Han lægger frygtelig godt op til Lars. Den bør Lars kunne score på her. En helt almindelig ball, han helt uden problemer kan køre rundt på. Men selvfølgelig, Lars er jo under pres her. Han får lavet den, det er utroligt tyndt. Og vi kan se, at han er rigtig glad for at lige snupsættet her. Før det jo stort, men Jakob kom rigtig stærkt igen. Og hvor Hyge er tæt på at tage den. Vi kan se, hvor tyndt det er. Den gule bal flytter sig jo næsten ikke. Men vi må sige, the underdog, Lars Dunk, fik nappet et meget, meget tæt første sæt. Udlægget skifter. Og det er så Jakob Hank Sørensen, som lægger ud i andet sæt. Meget, meget fint udlæg her. Fuldstændig korrekt spillet. Vi så jo Lars Brande udlægge i første sæt, men Jakob får skubbet den hvide bal ind i hjørnet og spiller rød bal rundt. Så det er fuldstændig efter lærebogen, at Jakob får lagt sig selv rigtig godt op her. Kan fortsætte sin serie. Og også her behandler rød bal utrolig flot. Hvor jeg faktisk bare død uheldig. Prøv at mærke til rød bal her. Stille og roligt over. Lang kort bande. Og lægger sig i position. Og får scoret fint. Men er uheldig, at gul bal lægger sig om bagved den hvide bal, som ligesom ligger i vejen. Spiller her meget tyndt på hvid bal med højere effekt og skal ned og fat i den lange bande. Det er helt fantastisk flot spillet. Og se hvor flot teknik der er her. Helt ned i hjørnet og vender op til rød bal. Rigtig, rigtig flot point. Også fint her. Går uhyre tyndt på rød bal for at få ballen spillet langt nok. Et rigtig, rigtig fint snit her. Super flot point, ja.
af Jakob. Det er så tyndt, at den hvide bal næsten ikke flytter sig. Og se, hvor præcist. Meget imponerende. Et trækstød. Men den er ramt en lille bitte smule for tykt. Det er måske næsten ingenting, men der er også en meget svær vinkel her. Ja, vi kan se tydeligt, at han får trukket alt for meget. Og de her trækstød, det er svært at kontrollere. Men det ser ud til, at eller det ser helt sikkert ud til, at Lars vil spille forbande. Han kører hele vejen rundt om bordet, men fordi han ikke kan få den lang nok, så vil han bakke op bagfra. Spiller via lang og kort bande her. Og der var faktisk point. Det var svært at se. Der er spiller på tværs her. To gange lang bande. Kort bande skal han have fat i, men det fik han ikke. Kom lidt for tyndt på. Jakob forsøger at have en svær forbande. Vi kan bedre se det her. Meget svært det seng. Og igen en forbande til Lars. Vi kan se, at Lars ser pænt undskyld, og det er ikke bare fordi, det er hans klubkammerat. Det er kutumen. Den skal komme fra rød bal. Det gør han ikke. Han får fat i gul bal og kommer ind for hjørnet og får lige nøjagtigt fat i rød bal. Et heldigt point. Men man kan jo sige, at held på den her måde i trebande karambole opvejes også af det uheld, spillerne mange gange har ved kontraer. Rigtig stærkt spillet her af Lars. Fornemt. Den her gang får han meget bedre ramt på sin forbande. Det var helt bevidst spillet, det der. Det var rigtig, rigtig flot. Det var selvfølgelig i virkeligheden også en fordel for Lars, at han fik to baller, der var stort set ens. Og så lærte han af, kan man sige, fejlen fra det første stød, hvor det blev for langt, og så fik han ligesom korrigeret og fik ramt helt præcist. Og her har han en rigtig god bal, hvis han kan undgå kontra, og det kunne han ikke. Er lige ved at få et heldigt point igen her.
Der er ikke styr nok over rød bal. Og så prøv at se en detalje her. Nu kommer rød bal og skubber gul bal over i retning af stødballen, så vi kan se, at Jakob skal virkelig strække sig her. Spiller rundt. Hele vejen rundt om bordet. Og vi kunne se på tempoet, at det var helt sikkert, at den skulle bakke op. Den skulle komme bagfra. Han kunne ikke spille den langt nok. Så spiller han med vilje lidt kort, men han kommer for langt ind i hjørnet. Og det betyder faktisk, at når den bakker op her, så bakker den for meget op. Og det er jo næsten blevet en livsstil for Lars, at han går ud og spiller forbande. Og jeg har også haft stor succes med det indtil nu. Tæt på, men ganske få millimeter for lang. Meget fin kvart, holder rød væk fra kontra og meget præcist op på hvid bal. Og han er en rigtig god bal. Som bliver udnyttet meget sikkert. Den ser lidt kort ud. Det var også en svær vinkel at arbejde med. Men selvfølgelig set i bakspejlet kunne Jakob sagtens have, skal vi sige, givet den lidt mere. Spiller tre bander i hjørnet. Det vil sige et langt kort, lang bande. Par gul her. Glimrende. Og det har lagt sig rigtig skidt, fordi rød bal ligger inde i banden. Og det ser ud til, at Lars forsøger at spille rundt i tre bander, og så ligesom finde den tredje bande lige inden rød bal. Men det er svært. Men han gør det. Går meget tykt på og laver det, man kalder spin shot. Hvor ballen ligesom mister meget fart, men beholder alle sin effekt.
meget smuk point af Lars, men han bliver ikke belønnet her, for det ligger ikke specielt godt. Og alligevel er der måske en fornuftig mulighed her ved at trække fra rød ball. Men der bliver ikke trukket nok. I kan se, det var også et rigtig stort trækstød. Og det smyger lige forbi. Den gule bal går i hullet, det lille mellemrum mellem den tredje bal og banden. Lars vil forsøge et meget fint snit her. Rigtig, rigtig flot spillet ellers. Men det hjælper jo ikke noget, når han ikke fik fat i rød bal. Det var helt klart et point, som Jakob havde forventet at lave. Kommer til at spille den for lang. Det er ikke meget. Den er utrolig tæt på, men også fint spillet her. Ja, Lars går meget, meget tyndt på for at få ballen lang nok. Og igen et stort trækstød fra gul bal. Men den er spillet en lille smule for kort. Jakob kigger på en forbande, og det er en af de rigtig, rigtig svære forbander. Kort, lang, og så skal han ramme lang bande lige før rød bal. Den bliver en lille smule for lang.
Lars forsøger et tungt trækstød. Hans store problem her var at slippe af med gul bal. Han kom alt for tykt på den gule bal, så hans stødbal ligesom kommer for langt ned af den lange bande, og heller ikke havde fart nok. Spiller rundt. Og fuldstændig præcist. Meget stærkt spillet af Jakob. Også virkelig stærkt spillet af Jakob her. Der er jo næsten ingen plads nede i hjørnet. Og alligevel rammer han fuldstændig korrekt. Imponerende teknik har Jakob. Og også point her. Og en lidt flad kvart. Vi kan her se et eksempel på den fremragende stødteknik, som Jakob har. Det er helt ubesværet. Og der er mange spillere, som har problemer med den type bal der. Meget svært det senge. Og problemet er jo, at hvid bal ligger så pres. Så det skulle rammes virkelig, virkelig godt, men det var ikke helt korrekt effekt. Men en rigtig god føring for Jakob her i anden sæt på 11-6. Og vi kan se nederst, at det er i 8 indgange, så det er ganske fint. Også en god flad kvart her. Og de er svære. Det ser tilsyneladende rimelig nemt ud. Men det skal rammes uhyggeligt godt og præcist. Glimrende point af Lars. Masser af effekt her.
fint trækstød. Og det er faktisk rigtig godt fundet. Det var en skidt vinkel, han havde op til gul bal, men det fik han jo løst ganske fint. Og her skal Lars passe lidt på den gule bal, at den ikke får skubbet til rød bal. Og det løste han ved at spille kort, men det lykkes ikke. Men det er bare nok nogle overvejelser om, fordi går han tykt på gul bal, så kan han risikere at få problemer. Jeg vil prøve noget meget svært her at spille banden først. Hans problem er, at gul bal ligger tæt i banden. Det er virkelig svært at beregne, og det lykkes heller ikke. Ideen er jo at få fat i hvid bal. Meget tyndt. Det er derfor, han ikke rammer. Han skal meget, meget tyndt på den hvide bal. For at vende ind i hjørnet op til rød. Meget tyndt, langt ned af den lange bande og rundt. En type bal, som spillerne sjældent brænder. Sådan som gul bal ligger der lidt kort for hjørnet. Det er faktisk en rigtig god bal at køre rundt på. Jeg vil ved på, at spillerne mindst laver den 9 ud af 10 gange. Og også en meget fin, flad kvart. Præcisionsarbejde. Selvom Jakob var pænt foran i det her sæt, så er det fuldstændig lige nu 11-11 i 9 indgange. Og der ligger faktisk også et point her til Lars. Den laver han også fint. Mangler nu kun 3 point. Glimrende. Hans stødbal løber lidt væk her. Og det ligger ikke specielt godt. Vi kan se, at han går meget dybt i sin stødbal. Stort trækstød. Jeg er lige ved at få et heldigt point her, men problemet er her, hvad skal han gøre ved gul bal? Forsøg måske at spille den ned i kort bande, men den går hen og forstyrrer det hele.
Jakob forsøgte her at gå på tværs. Han kommer for tyk på. En såkaldt harmonika. Hvor det er meningen, at stødballen skal arbejde sig ned mod den tredje ball. Stille og roligt. Og faktisk en meget fornuftig ball her til Lars. Det er rigtig, rigtig flot spillet af Lars her. Spiller simpelthen en harmonika frem og tilbage, og stille og roligt arbejder hvid bal sig op til rød bal. Stor, stor klasse. Kunne også have valgt at spille rundt, men valgte i stedet for den såkaldte harmonika. Og han har faktisk et fornuftigt oplæg her også. Men den blev trukket lige præcis lidt for kort. Og det er problemet med de her trækstød, det er, kommer lidt for tykt på simpelthen. Det er svært at kontrollere helt så præcis, som når man ikke trækker. Det smyger sig lige forbi, og det er lidt hårdt for Jakob, for han har stor brug for de her point. Igen. For snart sagt, hvilken gang en forbande til Lars, og det har han jo vist mange gange at være rigtig, rigtig effektiv på. Men ikke her. Og sådan en svær vinkel, han strækker sig ned og skal lige have fat i det halve af rødballen, så kører stødballen lige ned til gul. Jakob forsøger her at få fat i den lange bande. Og han skal helt ned i hjørnet for at få den lang nok. Og den bliver så lidt, skal vi sige, overspillet og få fat i den korte bande i stedet for, og så kan det slet ikke lade sig gøre. Også her et trækstød, som for meget kommer for tykt på. Men rødballen har også lagt sig helt ind i hjørnet, så. Og det kan tit i sådan et spil her give store problemer for spillerne. Fordi de spiller jo defensivt. Og det vil sige, at man kan risikere, at den røde bal bliver liggende inde i hjørnet indtil flere stød.
ind til en af spillerne for at få den lampet ud. Det skete så lige nuagtigt her. Forsøgte at... Ja, det var svært at se, hvad han forsøgte faktisk. Jeg forsøger at vende kort lang bande, og så tilbage lang bande. Kommer for tyndt på. Eller for lidt effekt. Glimrende spillet af Jakob. Trækstød. Og det var der fuldstændig styr på, vi kan se. Bortset fra, at det måske var lidt tæt på kontra. Meget præcist ramt på hvid bald. Og vi her spiller forbande. Jeg kan lige prøve at lægge mærke til Jakobs venstre hånd. I kan dels se, at han har en lille handske på. Det er for at dæmpe friktionen. Og laver fint point her. Med den håndstilling, han havde. For ligesom at, når vi kan se den her. For ikke at komme til at røre ved. Han må jo ikke røre ved rød bal. Vi får den der i slow her. Så vi tydeligt kan se, at der er to bander. Hvid bal tilbage i banden. Og selvom hvid bal går over på rød, så er det med i beregningerne, at det betyder ingenting, fordi hvid bal forsvinder ned af bordet, rød bal bliver liggende, og så kommer gul bal og scorer. Og her ser vi faktisk noget tilsvarende. Kort lang bande, rød bal, og så ud til hvid via lang bande igen. En lille smule for kort. Og det var jo sætbal. Og vi har igen her, som i første sæt, en meget, meget tæt afgørelse. Der ligger for så vidt et fornuftigt oplæg. Problemet er, at det skal rammes rigtig, rigtig godt. Tønd på rød og rundt. Han spillede en forbande, men det lykkedes slet ikke. Og det var måske et forkert design. Fordi nu åbner han da spillet op. Slipper måske lidt fra det. Men den her, den laver Jakob fuldstændig sikkert. Og napper et tæt andet sæt. Meget fint spillet. Og dommeren står godt nok lidt i vejen, men der er stadigvæk sætbal scoret. Og vi har så stillingen 1-1 i sæt. Og det er stadigvæk bedst af 5 sæt.
Lars Brandjo udlægget i første sæt. Og det gør han ikke her. Om at udlægge helt korrekt. En lille smule på den lange side. Rød bal kører op til position. Og gul bal lægger sig ind i hjørnet. Og han er noget uheldig her. Lars, for rød bal har lagt sig ind i banden. Forsøger alligevel at spille på indersiden. Meget tyndt, masser af effekt for at få ballen lang nok. Meget sikkert. Vanskeligt oplæg. Kunne også have spillet en forbander på gul bal, men han vælger at lade den ligge, fordi det er faktisk noget rent taktisk også her. Han forsøger at trække stød. Men hvis han brænder, så ligger Jakob i en ugunstig position. Der kommer kontra her. Fordi hans stødbal, og det er lige præcis det, der sker. At Lars var ikke scoret her. Men vi kan se, den gule bal, den ligger inde i banden. Så rent taktisk var det nok det smarteste at gå fra rød bal, som Lars gjorde for. Og jeg kan simpelthen begrænse hans muligheder, når stødballen ligger inde i banden. Meget tæt på. Vi kan se her. Utrolig tæt på, at dommeren er henne og kigger også. Og det værste for Jakob, at han åbner fuldstændig op nu. Der ligger en bal, ja, man fristes til at sige, den skal han score på. Og det gør han også. Han er lige ved at gå i hjørnet, men får heldigvis fat i den lange bande. Forsøger at duble banden bag via kort bande bag ved rød. Men det lykkes ikke rigtigt. Der bliver også noget, det er en forbande her, igen den her rejste håndstilling. Kort, lang, kort bande, og så. Men det lykkes ikke. Der var for lidt effekt i. Det må man nok sige, den burde Jakob faktisk have kunne score på. Han vil i hvert fald ære sig over, at han ikke har gjort det.
Og nu skal vi se noget rigtig svært. Spiller for bande fra kort bande. Og han kan være nemt for to bander, men den tredje bande nede ved gul og rød, han skal nok komme fra gul balje. Super flot spillet. Rigtig, rigtig, rigtig flot point her af Lars. Det er stor, stor klasse. Vi spiller på tværs her. To gange lang bande, kort bande, gul bal, eller måske endda tre gange lang bande. Meget, meget tæt på. En lille smule for tykt kommer han på den røde bal. Vi kan jo se her, Jakkers teknik, det var en god bal, og det tror han også på. Hans teknik ved bordet er anderledes end den, som Lars anvender. Vi kan prøve at se her, når Jakob går ned til stødet, så beholder han sit hoved temmelig højt op. Der er stor afstand fra, skal vi sige, hagen ned til køen. Og den ligesom oprejste stilling, som er ret speciel for trebandet karambole. Skal vi lige se her. Det mislykkes. Ja, kan man sige, fordelen er, at man har godt overblik over vinkler. Man kan nærmest kalde det helikopterperspektiv. Mens når vi ser Lars spille, har han en anden stil, hvor han næsten lægger hagen ned mod køen. Faktisk mere ligesom i andre billardgrene, hvor man ligesom vægter det at spille præcist. Det var nu ikke helt så nødvendigt, når man spiller forbande, som når man spiller direkte på en bal. Men der er fordelen ved at have hovedet meget lavt, at man kan spille meget præcist. Og det er ikke for at sige, at det ene er bedre end det andet. Det er simpelthen bare for at konstatere, at det er to ret forskellige måder at spille. Vi kan se her tydeligt, hvordan Jakobs hoved er væsentligt højere op end hvad Lars bruger. Og vi kan jo se, at Jakob har jo ikke på den måde et problem med at spille præcist. Det var utroligt tæt på kontra. Og det var en forbande. Det var faktisk rigtig godt spillet af Jakob her. Men vi må sige, de to meget lige sæt, og også her stilling ganske vist meget tidligere på tid, eller i sættet.
4-3 til Lars. De to spillere føles rigtig, rigtig tæt sammen. Forsøger en harmonika, men har den kræfter nok? Vi kan se, dommeren bliver ikke bare siddende nede på sin stol. Han er aktiv for at se, om der er scoring. Men det er jo utroligt tæt på, både her, men også at den sneg sig så tæt forbi. Lars har et stort problem her. Vinklen passer ikke. Han vil frygtelig gerne have fat i den lange bande og køre naturligt rundt. Men det fik han ikke. Kommer lige nøjagtigt lidt for tykt på. Og man kan også se her, hvor lidt vinkel er. Og får så fat i, ja, kort bande, eller faktisk begge bander på en gang. Så det duede ikke. Forsøger at trække rundt fra hvid bald, men det duede ikke, for han fik fat i rød bald med det samme. Og selvom han kommer her faktisk rammer, så tæller det ikke. Og der var kun én bande. Vi kan se det her. Kommer. Skal lige forbi rød bal, men han kommer til at røre ved den med gul bal. Og så er der ikke point. Igen forbande. Og den her gang er der store problemer, for han skal støde hen over rød bal. Skrå køføring. Og det gør, at den er svær at beregne. Den laver en lille kurve. Men det, hvor han alligevel lavet, det er rigtig, rigtig godt spillet her, Lars. Teknisk set, vi kan se den skrå køføring her. Og den kommer til at slå en lille bue. Og det får han taget højde for, det er faktisk rigtig, rigtig flot spillet af Lars. Og også her, meget fin point. Lige ved at smutte fra, men i virkeligheden var det et rigtig godt træf, fordi nu ligger der en rigtig, rigtig god bal. Det skal han kunne lave her. Og man kan sige, at det eneste, han ikke tog højde for, det var kontra, for det så rigtig nok ud. Han skal enten tykt på, tyndt på, og komme her midt imellem. Tykt på, så er den gule bal længe væk, og tyndt på, så bliver den skubbet over i hjørnet, mens stødballen passerer. Og Lars kom simpelthen at spille midt imellem. Og så giver det kontra. Stort trækstød, skår køføring. Meget svært. For meget.
Lars kommer en lille smule for tyndt på her. Og se, der er alt for meget effekt. Så han kommer ned faktisk i kort bande i stedet for lang bande. Spiller på tværs. Rigtig flot spillet. Et eksempel på den rigtig gode teknik, som Jakob har. Det var rigtig svært, det der. Og han bliver belønnet. Der ligger en god bal her. Og også et trækstød, præcisionsarbejde. Lidt svært, fordi det ligger tæt inde i hjørnet. Og der er simpelthen ikke effekt nok i. Meget fint snit. Skal passe på kontra her. Ja, Lars han ærger sig. Og det havde utrolig meget at gøre med. Han skulle virkelig passe så meget på og ikke få kontra. Vi kan se, hvor tæt han er på at få kontra også her. Det var svært at få den spillet langt nok. Og sådan en rigtig god bal her til Jakob. En fin detalje det med vilje. Helt bevidst at spille ballen kort. Og det er ikke tilfældigt, det er fuldstændig bevidst, fordi nu har han en langt bedre position, end hvis han var gået direkte på. Her har vi så eksempel på, hvor svære de her flade kvarter er. Kommer lidt for tyk på. Og med det samme er gul langt væk fra den røde bal. Den mindste fejl på sådan et stød, så bliver slutresultatet meget anderledes. Rigtig godt spillet her, Lars. Han har spillet fantastisk mange forbander, og der er også rigtig mange af dem, der har givet point.
og en fin flad kvart her. Faktisk noget nemmere end den, som Jakob vi så før havde, hvor Jakob brændte. Og det var simpelthen fordi, at bal 2 lå ind i banden, da Jakob skulle støde, og her lå den ikke ind i banden, og det gjorde det væsentligt nemmere at score på. Også godt point her. 9-6 i 9 indgange. Man kan sige, at Jakob spiller noget under standard. Selvom sættet jo langt fra er færdigt. Meget, meget fint spillet af Lars. Vi kan lige prøve at se det igen her. Går utroligt tyk på hulbal og kører det som spinshot. Masser af effekt, som holder ballen kort. Meget præcist. Men det har ikke rigtig flasket sig, for hulbal har lagt sig helt forfærdeligt midt på den korte bande. Et godt forsøg her. Skal jo stå tødt på, at han ikke får kontra, men ballen bliver for lang for ham. Og det er svært for Jakob her, hans ball ligger inde i banden, og han skal trække i fra rød. Han er nødt til at hæve køen. Det hedder piquetstød. Men det er utroligt tæt på, men det lykkes ikke. Meget fornuftig bal til Lars her. Vi spiller en kvart fra gul her. Masser af effekt. Trækker lidt i ballen også. Rigtig godt spillet. Meget, meget tyk på. Masser af effekt.
Lars var uheldig her, at ballerne har lagt sig ind i banden. Han forsøger noget medløb. Men det lykkes slet ikke. Også meget teknisk svært. Et eksempel på de vanskelige løsninger, man er nødt til at hive op af posen i Trabant og Kambole. Jakob kan gå rundt her, spiller for kort bande. Og rød balle ligger ikke super optimalt. Lemmerne spillede med måske en lille smule for blødt. Meget, meget fint ramt. Men han kommer til at lukke sig inde her, vil I se. Kommer så blødt op på rød bal, at han ligesom bliver lukket inde. Og for at gøre det endnu værre, så har hvid bal lagt sig inde i banden, så... Det er svært, det her. Er det lykkes heller ikke? Han vil spille kort bande, lang bande, lang bande og falde ned til gul. Rigtig, rigtig godt spillet. Stille og roligt tempo og super godt oplæg til sig selv. Bald, der var bestemt ikke nem at score på, og så er ikke så flot, som han gør det her. Han behandler den virkelig, virkelig godt. Mangler 2 point. Og det ene, det ligger helt klart der. Og så er der sæt bal. Og rød ligger rigtig pragtfuldt nede i hjørnet. Til gengæld må vi sige, at Lars han er nødt til at spille fra den korte bande. Han kan ikke gå på indersiden af den gule bal. Og det ser rigtig godt ud. Rigtig flot sæt her til Lars. Spillet rigtig stærkt. Meget præcist. Ingen problemer med kontra. Og 15 point i 11 indgange, og Jakob nåede kun 7 point. Så det var et rimelig sikkert sæt til Lars. Til forskel fra de to første sæt, som var meget, meget tætte. Og det er Jakobs tur til at lægge ud her i fjerde sæt. Og for at score fint, men... For slet ikke det gode oplæg, han havde håbet på. En flad kvarts.
spillet med masser af effekt. Men der blev ligesom trukket for meget. Han skulle også helt ind i hjørnet. Trækker, og så skal han helt ind i hjørnet og kommer lige nøjagtigt over i kortbande i stedet for langbande. Sikkert point til Lars. Det lykkedes ikke helt at få spillet position på ballen, fordi rød ball lagde sig ikke helt, som den skulle have gjort i det optimale tilfælde. Spiller her fra kort bande. Og på langs af bordet. Men den åbner sig for meget. Men det er helt klart et taktisk design, hvor han placerer de to baller ned i den ene ende, og modstanderens dødballer op i den anden ende. Den så faktisk ud til at have haft gode muligheder. Men det er problemet med kontra, hvis jeg her hvid ball kommer ind og blokerer vejen for den gule ball. Som sagt, kontra det er et kæmpe problem i et trebande karambole. Selv de allerdygtigste spillere i verden i trebande karambole kan ikke undgå at få kontra en gang imellem. Meget fint. Godt ramt. Men begge baller har lagt sig ind i banden. Det er ikke normalt ikke specielt godt. Spiller en kvart her fra rød ball. Glimrende spillet. Og Lars kigger igen på en forbande. Forbande er i trebande karambole et rigtig, rigtig vigtigt våben, og det har Lars Dunk her i mange tilfælde. Haft udbytte af, det har han også her, selvom det slet ikke var meningen, den skulle komme på den måde. Han skal ramme på ydersiden af gul ball og svinge op til rød. Men han klapper direkte op og se, han vender sig om og siger pænt undskyld. Det er billard er jo principielt en gentleman sport. Og han får den som en gang til.
Og den her gang kom han på ydersiden, men... men lidt for meget. Virkelig svært oplæg til Jakob. Dubler banden bag ved rød, og så er der utrolig lang vej ned til hvidbald. Meget, meget vanskeligt det seng. Smyger sig lige forbi. Fint spillet her af Lars, behersket. Er nødt til at spille sandsynligvis på ydersiden af rød bal og direkte på kort bande. Meget svært det seng. Går også lige forbi. En lille smule for lang. God bal her til Jakob. Vi kan se, at han spiller rød i position, men han er så uheldig, at rød lægger sig fuldstændig ind i hjørnet. Så er det svært at spille fra rød. Men det er han tvunget til, fordi han kan ikke finde nogen vinkel fra hvid bal. Glimrende spillet. Rigtig, rigtig god teknik. Prøv at se, hvordan rød bal ligger helt inde i hjørnet, og alligevel lykkes det for Jakob at få scoret. Også rigtig flot her. Der var næsten ingen plads nede ved rød bal. Også et rigtig godt oplæg. Hvide ligger pragtfuldt dernede i hjørnet. Men det har lagt sig meget, meget vanskeligt her.
Jakob skal spille på tværs. For at spille den en lille smule for kort. Og det er helt fantastisk spillet af Lars. Det må vi sige. Det var en position, der var ekstremt vanskelig. Han går helt ned, og på hans problem her at finde tredje bande. Helt ned i hjørnet, og forbi gul, og få fat i tredje bande. Han fik faktisk fire bander. Det var utrolig godt. Og han har tur i den her. Der ligger også et godt oplæg. Og fortsæt med her. Det er lige ved at smutte for ham. For pænt gul bal spillet indenom den røde bal. Det var nok det problem, det gjorde, at selve scoringen blev en lille smule usikker. Og et fint tyndt snit, som ikke blev fint nok. Men igen her i fjerde sæt, de to spillere føles rigtig godt ad. 7-5 i fem indgange. Og problemet her er hvid bal, og han skal passe på, at den ikke render over i rød bal. Det løste han jo glimrende. Faktisk noget uheldigt med, at rød og hvid bal rammer hinanden her. Han kan trække en kvart, men det er teknisk svært. Han løser det glimrende. Rigtig, rigtig godt. Flot spillet her. Stort trækstød. Meget præcist. Fremgangen er spillet. Er nødt til at spille meget, meget langt. Faktisk helt ned i hjørnet. Og helt ned i det andet hjørne. Undgår kontra. Og får scoret. Det er fantastisk flot spillet af Jakob. Helt utroligt. Faktisk også en god bal her. Hans problem er at slippe af med hvid bal.
fik han givet alt for meget. Kommer for langt den hjørne, og så slår ballen sig for langt. Og det var ikke helt præcis nok. Glimmerne. Og stillingen er fuldstændig lige. 8-8 i 5 indgange. Ganske fin scoring i det her sæt. Forsøger at spille på langs, og er faktisk meget, meget uheldig med ikke at få scoret her. Rigtig godt forsøg. For vi kan se her, at selvom han ikke rammer rød bald, hvis han har fået fat i den korte bande, havde der været point. Rigtig godt spillet her af Jakob. Den var svær. Han fik vist sin gode teknik. Og det får han sørme også brug for her. Han spiller forbande. Og det er noget af det sværeste. Han skal have et meget fint snit på hvid bal, og så over i kort bande, og så tilbage på tværs af bordet. Han kommer for tyk på den hvide bal, også et uhyre vanskeligt design. Så mangler der to bander, og han skulle have været om bag ved rød bal. Men der er ingen tvivl om, altså det var utrolig vanskeligt, det er en lille smule for lang. Men der er ingen tvivl om her, at det er også meget, meget taktisk spillet. Der havde måske været andre muligheder for at forsøge at score, men på den her måde forsøger han virkelig, Lars, at holde Jakob fra fadet. Meget svær bal til Jakob på tværs af bordet. Og tæt på at lykkes. Utroligt flot spillet. Rigtig, rigtig godt i den her situation, hvor spillerne er så lige i point. Tre bander i hjørne fra gul.
Rigtig god teknik fra Lars her. Og der ligger faktisk også en god bal. Jeg skal bare finde ud af, hvad han gør ved gul bal. Rød bal ligger rigtig godt nede i hjørnet. Og hvad sker der her? Et meget heldigt point. Jeg må nok sige, at det var rigtig, rigtig heldigt. Der var ikke styr over gul valg her. Kommer ned og forstyrrer. Får kontra. Slår op. Dommeren er hen og kigge. Og der er point. Der er en tynd berøring. Og det er jo en god foræring. Når stillingen er så tæt som den er. 10-9 i 7 indgange. Og det var så faktisk en lille afbrænder her fra Lars' side. Skal godt nok straks ind over bordet, men han burde kunne lave den valg, bliver en lille smule for lang. Og spillet af Jakob kort kvart. Det var også svært at trække her, men den får for meget. Og vi kan også se det i gentagelsen, at grunden til hans problemer er, at hans dødvalg ligger inde i banden. Og når han så skal give effekt under midten, så skal han op i skrå køføring, og så bliver alting meget, meget svært. God scoring her fra Jakob. Vi er inde i slutspurten. Hvis Lars kan nappe det her sæt, så har han vundet kampen. Han mangler kun 4 point, og Jakob mangler 5 point. Fantastisk spillet af Lars her. Det må vi sige. Det var rigtig, rigtig godt spillet. Og se der, hvor han ligesom vipper med sin kø, at det var et point, han var rigtig godt tilfreds med. Svært det seng, han fik scoret på der. Og nu ligger det rigtig godt. Han skal bare passe på, at gule bal ikke kommer i vejen, når hans hvide stødbal kommer tilbage.
glimrende. Mangler nu kun 2 point. Vi ser, hvordan han går rigtig tyndt på og klemmer den gule bal, så der ikke bliver kontra. Meget svært det seng. Næsten 3 meter ned i den anden. Og det går også indenom. En lille smule for kort, og den kan ikke bakke op til rød bal. Det er rigtig, rigtig svært her. Lars skal forsøge at holde på sit stødbold for gul. Og der bliver kontra. Jeg ser, det er et kæmpe problem. Han kommer for tyndt på gul bold. Det er et stort problem at styre. Skal meget, meget tødt på. Masser af effekt i højre side. Men det bliver ikke tødt nok. Men der bliver også spillet taktisk her fra Jakobs side. Lars vil spille på tværs. 2 gange lang bande, kort bande, rød bal. Og det gør han. Rigtig, rigtig godt spillet. Og så er der matchbal til Lars. Flot spillet af Lars, men det har Lars er svært. Og dog, det må vi lige lave om. Det ligger faktisk rigtig godt. Der er selvfølgelig et problem, at hans hvide bal ligger inde i banden. Han kan køre fint rundt for gul, og rød bal ligger faktisk rigtig, rigtig godt. Og det ser glimrende ud. Og hvad sker der? Gul bal kommer i vejen. Det var på matchbal. Se her, kører fint rundt. Vinklen passer fint. Og hvis det ikke havde været kontra, så havde der helt sikkert været point her. Se, Jakob lever lidt endnu. Kan køre fint rundt herfra. Rød bal. Problemet er, at den skal rammes rigtig, rigtig godt. Kommer lidt for tyndt på.
og den bliver for lang. Matchball nummer 2 til Lars, og han giver sig god tid og kigger det rigtig grundigt an. Tager en dyb, dyb indånding. Det vil være rigtig stort for Lars at vinde den her semifinale. Det er der slet ingen tvivl om. Det må være langt over hans forventninger, hvis det lykkes. Skal meget tyndt på rød ball her. Kvart. Og han laver den, og han er jublende glad og giver hånd til Jakob. Og det lykkedes simpelthen for Lars, som reelt var underdog i den her kamp. Og giver hånd en gang til. Ja. Så det blev altså en faktisk noget overraskende sejr til Lars Dunk. Vinder med 3-1, og spiller med 1,16 mod Jakobs 0,939. Flot af Lars.